nu kommer vi snart til Herning. Vi skal nemlig over og spille Hairspray over i Jyske Bank Boksen over i Herning. Og det bliver så dejligt for mig at komme hjem. Hjem, tænker du så hvad? Hvad mener han? Jeg mener hjem, for jeg er født lidt nord for Herning. Jeg er født oppe i Kølvrå, oppe ved Karup. Så for mig så er det at komme hjem. Og jeg glæder mig til at spille over. Vi får sådan en fest. Det er en vidunderlig forestilling med masser af musik og sang og dans. Og folk er så dygtige på den scene. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, hvad jeg laver der, men jeg giver mit besøg med. Som en meget, meget tyk dame, der hedder Edna Turnblad. Så hvis I ikke har sikret jer billet, så skal I skynde jer at komme ud af starthullerne, fordi der er snart ikke flere tilbage. Skynd jer at komme.